Forestil dig, at vi lander ude fra rummet ned imod Kenya. Hvad vil vi så se, når vi bryder igennem skylaget? Ja, det afhænger af, hvor vi rammer. Måske rammer vi snehøjderne på Mount Kenya. Eller måske rammer vi ned i junglen i den grønne frodighed. Eller måske rammer vi på savannen, hvor løverne jager. I de tørre ørkner, hvor gnuerne støver afsted, eller på den frodige kyst, hvor kokospalmerne hænger langs de endeløse strande. Men alt sammen er det Kenya, et land fuld af kontraster, og hvad man hæfter sig ved, afhænger af, hvem man er. I 1977 kom vi som familie til Kenya, og det viste sig ret snart, at der var behov for oversættelse i forskellige sprog i Kenya. Et af dem var Sabaoth-sproget. Det første, som vi måtte begynde på i dette projekt, var at lave et alfabet. Det vil sige, at vi var nødt til at studere sprogets lyde og finde ud af grammatikken, hele systemet. Og så finde ud af, hvilke bogstaver kan man nu bruge til at skrive det her sprog. For det havde aldrig før været nedskrevet. For over 20 år siden deltog jeg i en gudstjeneste, der blev ledt af en præst fra nabostammen. Da han anmodede en sabbat-kvinde om at bede, bad hun på sit eget sprog sabbat. Så snart hun var færdig, rejste præsten sig op og bad således. Gud, jeg ved, at den bøn, som netop er blevet bedt, ikke er nået frem til dig, fordi den blev sagt på et sprog, man ikke kan bruge til bøn. Mange af os tænkte, måske hører vi slet ikke Gud til, siden vores sprog ikke kan nå ham. Hvorfor skulle Gud give os et sprog, han ikke ønsker, at vi skal bruge? Det er jo ham, der har skabt os, og ham, der har skabt vores sprog. Derfor besluttede jeg mig til at gå den lange vej til Nairobi, 450 kilometer, for at bede Bibelselskabet om hjælp til at oversætte noget af Bibelen til vores sprog. I februar 1981 bosatte Alice og Ivar Larsen fra Wycliffe sig blandt Sabaoth-folket, for at hjælpe dem til at få deres sprog skrevet ned og Bibelen oversat. Sabaoth er et kompliceret sprog. For eksempel er der kun 5 vokaler på Swahili, men der er 20 på Sabaoth. Vi måtte finde ud af, hvordan vi skulle skrive alle disse vokaler og alle de andre lyde i sproget. Helt fra begyndelsen så har vi arbejdet sammen med nogle lokale Sabaoth-folk. Det er jo dem, som kan sproget flydende, og selvom jeg nok har studeret sproget, så har jeg aldrig lært at tale det lige så flydende, som de kan. Så vi har hver vores funktion. Altså min opgave er for eksempel at finde ud af, hvordan hele grammatiksystemet er. Men deres opgave, det er at sige, at det her, det lyder, som det skal på Sabaoth. Hvis jeg skal tjekke en oversættelse, som er lavet i et projekt, som er langt fra Nairobi, så må jeg nogle gange tage derud. Så sidder vi der 1 uge, 2 uger, 3 uger og arbejder igennem en eller anden bog i Nye Testamentet. Så det sker, jeg må rejse. Hvad siger du til det, Alice? Og vi har græsset egentlig så lang tid. Er det tit? Nogle gange har det været noget lidt for meget. Alice, hvordan var det at være oppe på bjerget og komme fra Nairobi? Det har været meget udfordrende at bo heroppe på alle områder, kan man sige. Og der har været mange gange, hvor vi har ikke vidste, hvad vi skulle gøre, eller ikke kunne gøre det, som vi gerne ville, og så har vi måttet bede. Vi har mange gange mærket, at der var mennesker, der bad for os, og nogle gange har vi måske ikke ligesom været klar over det, men vi har bare oplevet, at Gud havde forberedt vejen og kom med hjælp i rette tid. Vi ville ikke kunne gøre det arbejde herude, uden at der også var venner og kirker derhjemme i Danmark, som støttede os. Det er helt klart, at vi føler os som et. Et sådan arbejde kan kun gøres, når vi står sammen om det og erkender, at vi hver har vores opgave at gøre. Vi arbejder også i partnerskab med de kristne i Danmark, fordi det var dem, der sendte sprogfolkene til Afrika. Det er ikke kun den økonomiske støtte, men også støtten i forbøn. I det, de har støttet os på denne måde, har vi alle arbejdet sammen i enhed. Vi har delt vores ressourcer, og det har gjort, at Guds ord nu gør vældige fremskridt iblandt os.
Det er en meget speciel følelse at stå med det færdige resultat af mange års arbejde. Det er det. Og nu er det jo ikke hvilken som helst bog, men det er jo Guds ord. Og Guds ord er noget evigt. Der står, at himmel og jord skal forgå, men Guds ord vil ikke forgå. Vi har fået lov til at være med til at skabe noget, der har evighedsbetydning. Og det er altså en meget særlig fornemmelse at få lov til at være med til det. Så må vi sige, at det har været anstrengelserne værd. Ja, det har det. Amen. Guds ord, det vil gøre en ændring der, hvor det kommer. Bjergene vil bryde ud i jubel, træerne vil klappe i hånd, og i stedet for tisler skal der vokse cypresser, og i stedet for tornekrat, så skal der vokse myrter, fordi det skal blive et evigt uudsletteligt tegn. Og nu, når vi ser det her uudslettelige tegn, at Guds ord er kommet på Sabaoth, så er det meget dejligt. Det er vi meget glade for. Det har været værd.